vigtig for en Pokémon. Hej. Elefant. Elefantkongen. Hej folkens, og velkommen til The Boots, hvor vi skal starte vores nye kanal. Ja. Lidt snak om Pokémon. Det er hvor vi snakker lidt om Pokémon. Som I nok kan høre på navnet. Ja. Det var ham, der fandt på det. Jeg ville have fundet på et bedre navn. Du kunne bare have sagt nej. Men du havde sådan et sødt udtryk på. Skal jeg vise jer det sødeste udtryk i verden? Det er hans yndlingsbamse. Det er en Må jeg sige det? Ja. Det er gris. Det er fordi elefanter er mit yndlingsdyr. Og ved I hvad, folkens? Jeg har faktisk givet Vig til den her i dag. Så, Ja, jeg har lavet sådan en lille han skal... kurv herovre. Så I er faktisk vidner til, at han navngiver hele ting. Ja, den jeg tænker, du skal hedde Elias. Nej, Snabelfant. Yay! Snabelfant! Okay. Jeg har lige fået en ny ven! Okay alle sammen. Vi præsenterer for Snabelfant. Futtegris nye bror. Men nu til hovedemnet. Pokémon. Pokémon! Jeg har selv lavet min egen forside, jeg er ikke god til tegning. Okay, Hun har også selv nu blærer jeg mig. Det må Hun har man også ikke. selv lavet den her. Den blev ikke så flot. Du er bare ikke færdig med den. Vi gik lidt i stå. Okay, skal vi starte med at vise? Ja. Okay, lad os starte med min map, for den er meget... Han har 3. Plus en pose. Plus en håndfuld. Og vi kan lige sige så meget, han elsker Rumble. Han elsker skinnene. Og han elsker Det her, det kan sige noget om Rumble. legendariske. Ja. Det her, jeg er mega nørd til det. Jeg har spillet Pokémon Ligaen færdig i Pokémon Rumble. Så. Og det gjorde jeg fik det i går. Og jeg spillede det færdigt i går. Så. Wow, Victor. Det vidste hun ikke engang. Nej! Altså, det ville have været sådan, at jeg måske fik Hovedemne. Ja, Hvis vi på et tidspunkt får sørget en postboks, så må vi meget gerne sende os Pokémon-kort. Især hvis de er Rumble og skinner. Yeah. Okay, hvis I lader mærke til det her, så har jeg bare forsøgt at tegne nogle spande. Altså, vi skal... Ja. Skal vi ikke starte med at vise vores yndlings-Pokémon? Jo, men... Jeg kan ikke finde mine i mapperne. Jeg har lidt. Men så viser jeg min nummer 2. Mudkip ikke din yndlings længere. Fanty. Nå ja. Okay. 2, 1. Hej! Det er Mudkip. Faktisk var det mit, men så fandt jeg ud af, at hans yndlings Pokémon var Mudkip, så kunne jeg ikke nævne det. Og så fik du lige pludselig en ny. Jamen, det er min nummer 2. Ja, du er Min nummer 3, det er... Okay, nu skal I se min yndlings. Jeg har 3 af mine yndlings. Magikarp. Der er den her. Og hun vil så gerne samle på dem alle sammen. Ja, så hvis I har nogle udviklinger i Eevee, Så må I gerne sende dem til hende. giv mig dem. Hvis I har nogle Rumbles eller noget, eller en... På et tidspunkt så var Eevee også Victors yndlings. Nej, det var min nummer 2. Ja, på et tidspunkt. Og så var, jeg tror, han var rimelig vild med den her. Altså den på et tidspunkt, så havde jeg Eevee. Ja, fordi den havde så mange udviklingsveje, men så så han Team Eevee i Black and White. Nej, det var ikke derfor. Det er fordi, jeg fandt ud af, hvordan man udviklede dem. Jeg havde allerede udviklet min Eevee på
i Pokémon X Jeg sidder til og piller ved Vaporeon. kameraet. Op! Nej, det er ondt. Okay, men hvis jeg flere mine, så har jeg Vaporeon. Den er så fra generation 1. Og så har jeg også en anden Vaporeon. Altså, den Plus, så har jeg... lad mig lige vise den. Så har jeg også en Dark Vaporeon. Men altså i version 1 kort. Altså, Er det ikke noget med, at de er mere værd nu, faktisk? jo, fordi altså allerførst så var Pokémon kort vildt populære. Men så blev de sådan, så forsvandt de helt. Og nu er de så ved at genopbygge den Populære klikke, så derfor har vi faktisk startet en Pokémon-klub. Og nej, I kan ikke blive medlem. med mindre at vi kender jer i forvejen. Eller at I møder os, så kan I måske. Men så skal vi altså også have tilladelse af alle de andre. Ja. Og der er 5, måske 6 snart. Ja, måske 6 snart i Pokémon-klubben. Og så har jeg også Glaceon og Leafeon. Og det er alle mine Eevee-kort. Og vi kan altså ikke sidde og ramse hele vores mappe op, vel? Ej, det Tager for men lang måske tid. nogle få fra... Jeg har faktisk næsten en hel side med udviklinger. Nej, med legendariske hedder den. Ja. Og Dark. Og Light. Ja, nogle Eller- af dem, der er på Dark de andre side. sider, dem vidste hun ikke var legendariske, så hun har ikke fået dem over. Nej, men kan de godt se vores legendariske, eller skal vi se din Rumble? Begge to, fordi jeg har jo også 2 legendariske Rumbles. Okay. Nej, jeg har en idé. Kan du lige vise det forreste her? Mewtwo i Rumble. Ja. Og Mew. Ja, Mewtwo. Så burde det være sådan her. Se, ja, Mew er mega nuttet, og Rumble, det får bare enhver Pokémon til at se sød ud. Jeg synes, Mewtwo er vildt grim. Det får selv Den Golbat der- om i baggrunden der til at se nuttet ud. Ja, og vi hader ellers egentlig Golbat. Ja, Og den hvis der er nogen, der sidder og ser den, som elsker Golbat, så må jeg Undskyld. meget undskylde. Det er Undskyld. ikke for at fornærme jer. Den er Men vi bare kan bare ikke lide den. nuttet. Den er ikke nuttet nok. Nej, det er fordi, vi ikke synes... Det er fordi, at vi bedst kan lide nuttede ting. Vi synes bare, den er uhyggelig. Nuttet ting, det er bare... Jamen, Det her er nuttede ting! men de er ikke Undskyld, jeg ting. tog dig i den øre. De er ikke ting. Nej, men de er nuttede alligevel. Det er gode eksempler. Se, Og den her er nuttet. ja, jeg har den her. Jeg har den her. Den har hun har købt den. Hey, hvor blev min Mew af? Men skal vi gå mine Rumbles igennem, eller først nu? Jeg har lige 2 legendariske. Og jeg har X og Y. Det var faktisk Victors, men så havde jeg den her. Ja, jeg ville egentlig gerne have dem tilbage, men så blev jeg så Rumble-vogter. Ja. Vil du gerne have den her tilbage? Nej. Fordi nu er jeg Rumble-vogter. Jeg har 5 Rumbles. Er det ikke noget med, at den her, den faktisk er udvikling af den der, ikke? No. Nej, okay, det er det ikke. Nej. Der er kun... Men jeg synes, det er sejt, fordi fe-typer, de er jo faktisk lidt sjældne. Ja, de er vildt sjældne. Jeg har fundet... Altså, nu har jeg... Vi behøver ikke sidde og snakke om det. Og lad mig lige hurtigt, jeg har ikke ret mange legendariske. Så har jeg Jirachi. Yes. Men den, der nok er mest legendarisk vogter, det er en af de andre i klubben. Vi må ikke nævne hans navn, fordi
så skal vi have tilladelse til det. Og så har jeg de her to. Victini og Groudon. Det. Victini fik jeg Victor. Nej. Det var... Jo. Nej, det var ikke mig. Det var... Jeg må ikke sidde og nævne navn, så jeg kan nævne hans navn bagefter. Men, altså, vi har vel til sammen i klubben sådan 1000 kort eller et andet. Ja. Ja, se, Victor har 3 alene mapper. så har jeg sådan... Ja, jeg har også den her på over 100. Og så har jeg lige de her... Ja. Men jeg har vel alt i alt sådan... Bliver den her ikke egentlig lidt for lang? Nej, der er kun gået 1 minut. 10 minutter. Men okay, det er rimelig meget. Bare lige hurtigt vise dine rumbles. ja, her er mine rumbles. Jeg har Mewtwo. Jeg har Zapdos. Jeg har Ninetales. Jeg har Starmie. Og jeg har... Hvor? Ja, det er dem, jeg har egentlig. What? Har jeg ikke... Jeg mener det, jeg har flere. Nå, whatever. Den er ikke rumble. Nå, men Ja, det er dem, men skal vi så ikke sige bye-bye snart? Men vi vil lige sige... Markib!